Så hjertelig godmorgen og velkommen til dagens inspirationswebinar, som handler om noget, der optager os alle, nemlig hvordan vi kan få styrket vores salg. Dagens præsentatører, dem ser I her. Jeg selv, sagde hunden, jeg pynter mig lidt med lånte flere i dag, fordi jeg er faktisk ikke en del af programmet. Jeg har blot fået lov til at introducere dagens tema. Jeg hedder Pernille, og jeg er administrerende direktør her hos SuperOffice. Dagens hovedattraktion, det er Søren fra Bakkerbille, som sammen med vores samarbejdspartner Niels fra Musano har været så venlig at bruge tiden i dag på at dele deres erfaringer med jer om, hvordan de to i samarbejde har fået boostet Bakkerbilles salg og i særdeleshed nysalg, og i dag arbejder langt mere organiseret og struktureret med salg hos Bakkerbille. Så hvordan styrker du dit salg af dagens tema? Og det er tror jeg, kan jeg godt sige, det er jo et spørgsmål med mange svarmuligheder. Men et af dem, det er helt sikkert, hvordan, eller, men et af dem er helt sikkert, at man kan styrke sit salg gennem anvendelse af CRM. Eller måske rettere, man kan styrke sit salg ved at have en CRM-strategi, og så eksekvere den strategi og plan. Og når jeg siger CRM-strategi, så mener jeg i virkeligheden en meget nøje gennemtænkt plan for, hvilke mennesker i ens organisation skal arbejde med hvilke processer og hvordan, således at de processer, de understøtter en række foruddefinerede forretningsmål. Og så i sidste ende et spørgsmål om at finde det rigtige stykke software for en passende samarbejdspartner til at understøtte de processer og de mennesker, som skal arbejde med de her processer. Og det er jo sådan med et tandhjul, at hvis det ikke hele tiden er fuldstændig nøjagtigt kalibreret, så kan et tandhjul simpelthen ikke køre rundt. Og det er derfor, at uanset om man har været i gang med CRM i 10, 5, 2 år, eller måske lige er begyndt, så kan en CRM-strategi aldrig gå hen og blive et statisk værktøj. Det må være en dynamisk strategi, hvor man hele tiden justerer eller kalibrerer elementerne af strategien, i takt med, at det marked eller organisation, man opererer i, det ændrer sig. Så det her med at genbesøge sine salgsprocesser, det vil altid løbende være relevant. Og jeg håber ikke, at jeg lover for meget, at det lige præcis er processer og kopier, som Niels og Søren vil tale om i dag. Så med det vil jeg overgive passet til Niels Holme fra Musano. Tak, Pernille. Og jeg er lige i gang med at dele min skærm. Den skulle gerne være på nu, så alle kan se den. Tak, Pernille, og tak til alle jer, der har valgt at prioritere at være med her i dag, og allerede også en tak til dig, Søren, fordi du har valgt at stille op her i dag sammen med mig. Det sætter jeg stor pris på. Mit navn er som sagt Niels Holme, og jeg kommer fra Musano, hvor jeg har brugt de sidste 11 år på at arbejde med at hjælpe virksomheder med at optimere deres salg og deres brug af CRM. I den periode der har jeg analyseret på mere end 2.000 virksomheders salgsprocesser, og cirka halvdelen af dem har faktisk været med et ret skarpt fokus netop på fødekanalen til salget. Og så har jeg så også haft fornøjelsen af at være med i mere end 50 projekter netop med optimering af salg og implementering eller revitalisering af et ATM-system. Den erfaring gør, at jeg i dag, eller i alle sammenhænge, går ud med det glade budskab, at selvom man gør det godt, så er der typisk et potentiale for hos langt de fleste virksomheder for at gøre det endnu bedre. Og jeg vil lige kort give jer nogle billeder på, hvad jeg mener med det. Jeg har min salgskæde eller proces på skærmen, og den deler jeg op i tre faser. Først til venstre fødekanalen til salget med målgrupperne, lead-kanalerne og leadsene. Og så i midten vores vigtige pipeline, hvor vi i dialog med salgsmuligheder kvalificerer dem yderligere, giver dem tilbud og lægger dem i vores pipeline. Og så sidst jo selvfølgelig vores vigtige kunder nede i kundebasen. Og det jeg oplever mange steder, hvis vi tager fødekanalen først, så bruger en typisk dansk virksomhed cirka 10 lead-kanaler til at generere leads til dem i dagligdagen. Men de ved faktisk ikke, hvor mange leads de genererer, og hvor gode leads de genererer. Og de leads, de genererer, ligger så typisk i flere forskellige systemer. Det kan være ERP, det kan være noget CRM, det kan være regneark, det kan være Outlook osv. Konsekvensen af det er, at man ikke har en fælles leadbase. Man har ikke et samlet overblik over, hvor mange leads har vi,
Hvad er status på dem? Har vi en aktivitet på dem? Er de kolde eller er de varme? Og det betyder i min optik, og jeg oplever det tit, at man taber leads på gulvet. Det har betydning for vores pipeline. Og pipeline er jo sindssygt vigtigt, fordi det er jo vores forretnings fremtidige styrke. Og vi skulle gerne hele tiden have sådan nogenlunde retvisende billede af, hvor stærk er vores pipeline. Det er så ikke helt den virkelighed, jeg møder derude. Faktisk er det ofte sådan, at der er noget tvivl om, har vi alle salgsmuligheder tilbud med i vores pipeline? Er kvaliteten af det, der er derinde, er den rent faktisk god? Er den opdateret på vægtningen, på lukkedatoen? Har der været en opfølgning på det her tilbud? Det er vi ikke altid skarpe på. Og det har også en betydning for vores konvertering. Og dermed også for vores kundebase i den sidste ende. Hvor stor og hvor god er det? Når jeg er ude og holde workshops, så spørger jeg næsten altid sælgerne, har I styr på jeres kunder? Og de svarer med fasthed i blikket og i stemmen, ja, det har vi. Så spørger jeg dem, hvor mange kunder har jeg? Nogle har 50, 100, 150, 200. Det er der også eksempler på at sparke bille, at nogle sælgere har så mange kunder, som de er ansvarlige for. Så spørger jeg dem så, okay, hvor mange af dem har I så reelt styr på? Det vil sige, I har en tæt relation til dem. I kender jeres chef, wallet hos dem, og måske også deres potentiale. Og meget vigtigt også, I har planlagt den næste aktivitet med dem. Hvornår skal I være i dialog med dem igen? Hvor mange af jeres kunder har I det på i dag? Og så bliver det lidt anderledes feedback, jeg får. Så er det sådan en 20-80-20 regel. Og jeg er ked af at sige det, men det er faktisk kun de 20% af kundebasen, hvor man sådan rigtig kan sige, at dem har vi rigtig godt styr på. Og det, jeg så møder i den proces også, det er, at når nu vi har 70-80% af vores kundebase, som vi ikke hyppigt er i dialog med, hvor vi ikke ved, hvorfor de ikke handler hos os og ikke har handlet de sidste 6 måneder, eller hvor stort deres potentiale rent faktisk er, så undrer det mig, at man ikke har en proces for at følge op på, bare en gang imellem, alle de kunder og alle de leadsøret også, som man har liggende nede i sine systemer. Jeg har aldrig mødt en virksomhed, der har en fast proces for, at når vi har lavet en leverance, så følger vi op. Og senere følger vi op igen og sikrer os, at vi løbende er i dialog med alle vores kunder. En gang om ugen, en gang om året, det er sådan set ligegyldigt, bare vi er i dialog med dem en gang imellem. Det er de erfaringer, der gør, at jeg siger, at jeg ser et pænt potentiale derude for at gøre det bedre i salgsprocessen. Og at den grundlæggende udfordring er, igen set med mine øjne, at man ikke arbejder tilstrækkeligt målrettet, struktureret og gennemsigtigt med sit salg. Og det er der, hvor jeg ser salget som et uundværligt værktøj til at komme på banen og hjælpe os med at skabe det der overblik og den der indsigt, at vi har styr på vores aktiviteter mod vigtige kunder og vigtige leads. I dag skal vi snakke mest om leads, fordi vi har arbejdet med nysalget i Bark & Bille. Nu vil jeg jo gerne have dig på banen, Søren. Vi mødte jo hinanden for et par år siden, faktisk præcis 2 år siden, på et seminar hos Superoffice, hvor jeg fortalte om nogle af de her ting med hvordan jeg arbejder med at styrke virksomheders salg. Kan du ikke lige sætte lidt ord på, Søren, hvem er Bark & Bille, og hvem er du, og hvad er det for en team, du har? Og så må du også meget gerne fortælle, hvorfor var du egentlig med på det der seminar hos Superoffice for et par år siden? Jamen det vil jeg gerne. Som sagt, så er mit navn Søren Olsen, og jeg er, som Niels siger, salgschef hos Bark & Bille. Vi er ganske kort Danmarks førende leverandør af industriventilatorer, som primært sælges til OEM-kunder. Vi har kontorer i Ballerup og her i Holsted, hvor vores produktion også ligger. Og så derudover har vi så en afdeling i Kina, hvorfra det asiatiske marked det serviceres. Ganske kort så foregår salget på et relativt højt teknisk niveau, så alle 6 sælgere i mit salgsteam har en ingeniørbaggrund. Og det er jo så 6 personer med meget forskellige profiler, som supplerer hinanden rigtig godt, kan man sige. Så min udfordring i dagligdagen er jo da, ligesom at fordele de salgsopgaver afhængig af kunderne. Er det en ny salgssituation, vi er i? Er det en eksisterende kunde? Hvem er meget god til teknisk krævende kunder, for eksempel? Hvilke brancher har den enkelte sælger bedst erfaring med? Ja, det er den indgangsvinkel, jeg har til min rolle.
Og som Niels han nævnte, så mødtes vi to faktisk på et seminar for 2 år siden. Bakke Bille har brugt Tube Office i 20 år faktisk. Så jeg var jo inviteret til sådan et meget spændende seminar om lead-generering. Og vi har jo altid arbejdet med ny salg, kan man sige. Men vi manglede ligesom noget input til at være lidt mere systematisk i det arbejde med lead-generering. Og der blev jeg rigtig meget inspireret af Niels' tilgang til det her. Så det var ligesom det, der var triggeren for mig, at han sagde noget, som virkelig rørte mig omkring lead-generering. Tak, Søren. Og så snakkede vi jo sammen bagefter, og så fortalte du mig, at I havde talt om længe, at I godt ville gøre noget ved denne her fødekanal til salget, det her nysalg her. Hvad var det der havde holdt jer tilbage fra at gøre noget ved det? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, salget gik jo sådan set ganske godt, og vi blev jo ligesom på en eller anden måde alle sammen ramt af hverdagen. Og så det her med, hvor skal man egentlig starte? Vi manglede ligesom en køreplan, altså et konkret koncept for en mere systematisk tilgang til nysalg. Og så er det jo også den her plejerkultur, som eksisterer i hvert fald i vores virksomhed, både hos ledelsen og også hos de enkelte sælgere. Den skulle vi ligesom også have brudt. Så det var jo fint at ligesom at få noget inspiration udefra til de ting. Det var ligesom det, der triggede det. Og det du siger her, Søren, det her med at man egentlig godt ved det, at man kunne gøre noget. Det billede møder jeg mange steder. Og jeg møder også den der med, at det er svært at bryde vanen. Man gør, som man plejer. Og så møder jeg også denne her, kan man sige, nedprioritering af leads en del steder. Jeg holdt det på et tidspunkt en workshop med nogle eksterne og interne sælgere. Og der var en intern sælger, der på et tidspunkt sagde, jamen, hvis jeg sidder og modtager en forespørgsel fra en lille kunde, som jeg skal reagere på, og jeg samtidig også i bund og grund har et lead, potentielt måske en stor fremtidig kunde, som jeg skal ringe ud til, så vælger jeg altid at svare på denne her forespørgsel. Og det gør jeg, fordi at den er konkret, og det er noget, jeg kan forholde mig til, det er noget, jeg er vant til at gøre. Men det der med at kontakte sådan et lead der, som jo i bund og grund er en fugl på taget, jeg ved ikke, om det bliver til noget, jamen det gør, at så kommer jeg nok ofte til at skubbe det foran mig. Det ser jeg ske. Rigtig mange steder. Det ærgerlige er jo, at hvis vi aldrig tager kontakt til et lead, som det han omtalte her, jamen så kan vi jo med sikkerhed sige, at så bliver det i hvert fald heller aldrig til noget. Lad os lige kigge på så, hvad var det så for en proces, som Søren og jeg, vi begav os ind i? Og det er denne her, det er denne her. Ja, jeg kalder den Musano-metoden, hvor vi arbejder med først at afdække, jamen, hvordan er det, man arbejder med salget i dag? Hvad er det for en proces, man har? Hvad er det for nogle definitioner, for eksempel på et godt lead-kanal? Hvad er det for nogle definitioner, man har? Hvad er det for nogle data og systemer, man bruger til at holde styr på sit salg? Og der bliver vi så typisk enige om, at der er nogle ting, som jamen, det kan vi godt gøre bedre. For eksempel det, jeg sagde tidligere omkring det her med at få samlet alle leads et sted, og så begynde at arbejde med at kvalificere dem i sådan en fast struktur og bygge et motor, hvor vi løbende kvalificerer alle de her leads. For mange virksomheder er det faktisk hundredvis af leads, de har liggende allerede i dag i deres systemer, som de i bund og grund ikke får gjort noget ved i en fast struktur. Og når vi har valgt, hvad vi vil arbejde med, så skal vi jo så også, så skal vi over i udviklingsfasen eller designfasen. Det lyder meget fint, men i bund og grund er det jo meget simpelt. Vi skal blive enige om en køreplan for, hvordan bliver vi bedre til for eksempel at håndtere og kvalificere vores leads. Og når vi har beskrevet det, så skal vi typisk også så forankre det ned i et system, så vi har et berømt overblik. For eksempel i et CRM-system. Så skal vi jo også sikre os, at CRM er gearet til at tage imod de informationer, for eksempel kvalificering af leaden, sådan så det bliver nemt for sælgerne at aflevere den information ind i systemet, og så dermed understøtte deres eget overblik over, hvor mange kolde, varme og lune leads har. Altså vi skal tilpasse vores platform, samtidig med at vi kigger på salgsprocessen, at de to ting skal ligesom gå hånd i hånd, så vi sikrer os, at vi skaber en stærk platform og gør det nemt for sælgerne. Og så flytter vi jo så over i realiseringsfasen, hvor vi så skal arbejde med rent faktisk at blive mere opsøgende.
Og det gør jeg typisk ved at kombinere denne her træning i, hvordan kvalificerer vi leads, og det kan være understøttet af noget script og noget, og hvordan bruger vi CRM i den proces. Så laver vi nogle aktiviteter, hvor vi træner begge ting på samtidig. Og i sidste ende skal der selvfølgelig følges op på, at vi bliver bedre til at registrere og kontakte og kvalificere og konvertere vores leads over tid selvfølgelig. Så det er ligesom processen, det er den overordnede proces, som Søren og jeg gik igennem i Bakker og Bille. Og nu graver vi så ned i den enkelte fase og bliver meget mere konkrete på, hvad var det egentlig, vi gjorde, og også hvad var det for nogle værktøjer, vi brugte nogle steder til at sikre, at Søren sælger, at de blev lidt skarpere på nysalget. Så Søren, kan du ikke sådan lige, når du kigger på dit nysalg der tilbage fra, da vi startede denne her proces, hvad var det for overordnet set? Hvad var det for nogle udfordringer, I havde i jeres nysalg? Altså, vi kunne se, at vi havde simpelthen ikke styr på den grundlæggende forståelse for, altså, hvad er et godt lead, og hvad er en kunde? Er der for eksempel tale om en kunde, hvis han ikke har købt hos os i 5 år? Er det stadigvæk et lead, hvis virksomheden bare spørger på en reservedel? En rådgiver, er det en kunde eller et lead? Så generelt set, så er vi meget uskarpe på vores definitioner. Man kan sige, vi er jo heller ikke i stand til at skille for eksempel de gode og de dårlige, eller de mindre gode, må man hellere sige, leads og kunder fra hinanden. Altså, hvad er et godt lead? Giv dem en eller anden form for temperatur. Hvad er en god kunde? Hele den her ABC-kategorisering var ikke god nok. Så generelt set, må man sige, at vores datakvalitet var ikke god nok. Og så manglede man måske også et samlet overblik over, hvor mange kunder og mange leads har vi, og hvor mange kunder og leads har den enkelte sælger. Ikke mindst, det var jo meget vigtigt, sådan set. Så generelt set kan man sige, at vi manglede også et overblik for ligesom at fokusere på de rigtige. Ja, og så når vi sad og arbejdede med det, så kunne vi jo også se, at der skulle ske nogle småjusteringer i SuperOffice, fordi der manglede nogle ting i forhold til de definitioner, og vi byggede op. Så manglede der nogle felter, der manglede nogle dropdowns og sådan noget med det rigtige indhold i SuperOffice. Så vi skulle jo også arbejde med lige at tilpasse SuperOffice en lille smule. Og når man ikke har gode data derinde, jamen så kan man jo heller ikke lave de gode udvalg. Men en del af vores proces var jo så også at få defineret nogle udvalg, som fremadrettet kunne give nogle skarpere billeder på, hvor sælgerne var henne med deres portefølje. Men som vi kan se i grafikken på skærmen her, så er en sælger A, der har 200 kunder og 100 leads. Det var ham, jeg refererede til før. Når man har så stor en portefølje, så er det svært at følge med. Og jeg spurgte også sælgeren på vores første workshop, hvad har du styr på dine kunder og dine leads? Og han grinede, trak på skulderen og sagde, det har jeg faktisk ikke. Åbent og ærligt. Og det er jo et meget vigtigt budskab i det her, at selvom vi har navn på vores kunder og vores leads, så er det jo ikke sikkert, at sælgerne i bund og grund er der for dem i hverdagen, at de har tid til at være opsøgende over for dem, at de har tid til at prioritere dem. Og hvis ikke de har et værktøj, der hjælper dem med at prioritere, hvad for nogle af kunderne er vigtigst at være i dialog med, hvad for nogle af leadsene er dem, som vi bare skal have fat i nu og få fuldt op på dem, jamen så er der en meget stor risiko for, næsten sikkerhed for at være tilladt at sige, at så tager man en del af det på gulvet. Der kommer simpelthen ikke, der kommer ikke aktiviteter på. Og når vi ikke har aktiviteter på de forskellige virksomheder, så kommer vi heller ikke til at følge op på dem. Da vi så var enige om den del, hvad det var, vi skulle gøre noget ved, så bevægede vi os jo ind i, kan man sige, i udviklingsfasen. Og Søren, hvad var ligesom det vigtigste der? Hvad var det vigtigste, vi skulle have styr på set med dine øjne i processen? Ja, altså det vigtigste var jo ligesom at få styr på forståelsen for vigtigheden. Altså, det var jo vigtigt for, at man ligesom havde en klar proces for nysalget. Og det var egentlig ikke kun for sælgerne, men egentlig også for os som virksomhed, kan man sige. Så en klar proces for nysalget, det var ligesom det, der var meget vigtigt. Og så blev vi jo så enige om, også i fællesskab, hvordan man skulle kvalificere leads bedre fremover. Altså vi fandt simpelthen i samarbejde med sælgerne, hvilke spørgsmål er det egentlig, vi vil stille, for ligesom at give det enkelte leads en eller anden form for temperatur,
altså har for eksempel et lead, et konkret projekt, som vi kan tilbyde ventilator til, og har han også et kontinuerligt behov for ventilatorerne. Det var vigtigt for os. Hvis han havde det, og kunne ellers svare positivt på en lang række af de her spørgsmål, som vi fik opstillet, jamen, så havde vi en bedre chance for ligesom at sige, okay, så var han varm. Eller hvis det var, at han ikke kunne svare, at vi ikke kunne svare positivt på mange af de her spørgsmål, jamen så fik han simpelthen en kold eller en parkering, som gør, at jamen, det er jo så lidt lige, vi så ikke skal bruge kort på. Så det var jo meget vigtigt for os i den her fase, vi var i. Altså jeg får jo for eksempel også tit et lead ind. Jeg aner ikke, hvem det er. Og så er den jo ej kvalificeret, som vi kalder den i vores system her. Og så beder jeg egentlig sælgerne om ligesom at tage stilling til via de her spørgsmål, eller via at tage en eller anden kontakt til kunden, eller lave noget andet online søgning på det. Hvor interessant er han for os? Og som Niels også sagde, så fik vi faktisk også tilpasset vores SuperOffice system til ligesom at lave de her udvalg, som gjorde det lidt lettere for at finde og se for den enkelte sælger, jamen, hvad havde han i pipeline, hvor mange varme havde han, hvem er det, han skal tage fat i. Så vi fik tilpasset til, jamen, det var i hvert fald meget vigtigt for os. Og så det her med, at vi også fik involveret sælgeren i det, de to ejerskab i det her ting, det er hammer vigtigt, vil jeg sige. Altså, ellers mister man det. Hvis de ikke ligesom er en del af det, så mister man det, tror jeg. Jeg er meget enig, og netop for at sikre det, så kom vi jo ikke, selvom vi havde siddet og arbejdet på, hvordan vi så denne her nysalgsproces og definition og alt det her, så kom vi jo ikke til dem med en færdig glas og ramme. Det er sådan, det er. Vi kom til dem på en workshop med et oplæg omkring, hvordan vi synes, de skulle være, og at vi mente, at med det afsæt, så ville de også være i stand til at sælge noget mere, uden at de skulle løbe stærkere af den grund. Så det, I ser på skærmen her med definitionen på et godt lead, og de definition, de temperaturskift, der kan være i et lead, det var faktisk ikke noget, der var 100. Det så ikke sådan her ud, da vi kom til dem på den første workshop. Der skete nogle justeringer, fordi de kom med noget godt input til hvordan det her skulle se ud. Og det er jo en del af den proces, som Søren siger med at give dem ejerskab. Det er, at de er med til at sætte et fingeraftryk på, jamen, hvad er det for nogle spørgsmål, vi skal blive bedre til at stille. Og jeg vil godt lige også understrege og sige, jamen, når vi snakker om det her med at kvalificere leads og stille sådan nogle spørgsmål her, så kan vi alle sammen, når vi ser spørgsmålene, for eksempel, er det en beslutningstager, har de interesse for dialog med sådan noget, så vil alle nikke og sige, jamen, det er selvfølgelig spørgsmål, som er relevante at stille. Men i praksis har jeg aldrig spurgt en organisation, hvad er definitionen på et godt lead hos jer, og fået et klart og entydigt svar, jamen det her, de her 1, 2, 3, 4, 5 parametre, og de spørgsmål stiller vi altid. Selvom sælgerne har arbejdet ved siden af hinanden i mange år i den samme forretning med de samme produkter osv., så stiller de faktisk ikke nødvendigvis de samme spørgsmål, og slet ikke alle dem, som man kunne stille for relativt hurtigt at få lavet en skarp kvalificering af sine leads. Og så er det jo sindssygt vigtigt at få det ind i denne her kategorisering med en temperatur på, sådan så vi kan skille det ad. Og det arbejde, som vi lavede her, så er jo sammen med sælgerne, fordi de skulle jo så efter den første workshop, så skulle de jo rydde op i data, kan man sige, fordi de havde jo mange hundrede leads liggende derinde, som ikke var tempereret ud fra denne her definition. Så de skulle jo ind lige og bruge nogle uger på at få ryddet op i de her data, bruge nogle timer en gang imellem på at få ryddet op i data. Og så fik de jo så også en, Søren lavede en meget fin guide, præcis hvordan ser vores nysalgsproces ud, og hvordan skal I forstå de her definitioner, og hvordan skal I opdatere sammen nemmest muligt med de her informationer. Så de fik jo sådan en hel pakke, kan man sige, og resultatet af det var jo så, at så kunne vi jo lige pludselig meget skarpere, både på kunderne, og nu er det mest lige siden, vi snakker om i dag, men også på kunderne se skarpere, hvem er A-kunder, hvem er B-kunder osv. Og på leadsene kunne vi meget vigtigt inddele dem i de her forskellige stater, de her temperaturer, sådan så det blev meget mere overskueligt at kigge på, jamen, hvem er det, jeg skal prioritere, hvem er det, jeg skal arbejde med for den enkelte sælger. Og den effekten af den af sådan en grafik, sådan en overblik her i også i SEM, den kan man faktisk se på hans sælger, når han ser det første gang, at han bliver lettet, at han det der med, at han nemmere kan fokusere, det her med, at det giver mere mening at ringe til nogen, fordi jeg kan jo se, hvem der er vigtigst at ringe til. Det er til at arbejde med for sælgeren, så er det også lettere at få dem til at ringe. Da vi har styr på det,
Så bevæger vi os så over i det, som jeg kalder realiseringsfasen, det her med, at nu skal vi altså i gang med at kontakte nogle flere leads. Vi skal være mere opsøgende. Og der er det jo så generelt, at det er der, man møder muren et eller andet sted, fordi indtil nu har vi bare snakket om, hvad vi gerne vil, hvad vi gerne vil gøre, hvad der giver mening, hvad vi har lyst til. Men når så vi kommer i situationen, at nu er værktøjet på plads, nu er processen på plads, definitionerne vi har ryddet op i data, nu skal vi til at ringe, så er det, at vi godt kan møde denne her mur her. Det er svært at tage det fra tanke til handling. Derfor så skal man gøre nogle flere ting. Søren, hvad var det, vi gjorde? Hvad var det, du gik efter for ligesom at støtte op om, at nu skulle de i gang med at ringe noget mere? Ja, altså, jeg ved ikke, om vi kan kalde det en træningslejr, men vi gik faktisk, vi havde en træningsdag i hvert fald, hvor Niels han kom ned og gav os lidt indspark til, hvordan vi kunne præsentere sig i telefonen, og hvordan vi kunne ligesom lave et skript til, hvordan man kommer bedst igennem med sit budskab. Og det var faktisk en rigtig god træningsdag, må man sige. Den her, hvad skal man sige, ringedag, som vi kaldte det, den har vi faktisk sat lidt i system, således at vi egentlig har en ringedag hver 14. dag. Det er i hvert fald udkommet af det. Og som du også lige nævnte, så fik vi også lavet ligesom nogle toolboxe til sælgerne, som gjorde det lidt lettere, når de skulle kontakte leads. Og der var der også bare nogle gode idéer til, hvad man kunne sige på baggrund af de her ting, vi havde lært på i træningslejren. Ikke også? Så kan man så sige, der kom jo også lidt mere fokus på det her teamarbejde i organisationen. Altså vi var jo nu mødes vi jo en gang hver 14. dag, hvor vi ligesom drøfter de her ting igennem, ikke også? Og deler den viden, vi nu gør os på baggrund af de her ringedage. Så på den måde kan man sige, at vi har også blevet et bedre salgsteam, vil jeg sige. Så det der med at træne, det var i hvert fald en rigtig god idé. Det var ligesom det, der gav os det indspark, at lad os holde en træningslejr, kan vi kalde det. Og man kan sige, at det vi sådan helt lavpraktisk gjorde for at få gang i de her ringeaktiviteter på den første ringedag, det var jo, at vi lavede sådan et ringeark, som vi gav til sælgerne inden dagen, hvor de skulle ringe på, og hvor vi var sammen om at ringe ud. Og der havde de så fyldt deres leads ind, dem de gerne ville ringe til, og sat noget temperatur på dem, hvordan er det lige nu. Og så havde de også en række udfald, Som de kunne registrere, kom jeg igennem til leadet, fik jeg en dialog med leadet, fik jeg lov at ringe til dem igen, fik vi aftalt et møde, fik jeg lov at sende et tilbud, og alle de ting, man kan forestille sig, der kan komme ud af, at man river knoglen og ringer til et lead, som man måske ikke har talt med før, eller har talt med i lang tid. Og det her, det virker meget lavpraktisk, men det adresserer en meget vigtig ting, i hvert fald i min verden, omkring, at når jeg arbejder med sælgere, som skal lave nysalg, så er der et mindset ofte inde i sælgeren et eller andet sted omkring, at når jeg laver kald, så skal jeg også lave salg. Og det blokerer altså, oplever i hvert fald nogle sælgere for at få ringet. Det bliver simpelthen for tungt at få løftet røret, fordi man har den der urealistiske forventning til sig selv om, at når jeg ringer ud, jamen, så skal det også blive til noget. Jeg skal være så heldig at ringe til nogen, der har et behov, og så skal de gerne vil købe hos mig, og så sender jeg et tilbud, og så lukker vi ordren. Det sker, men det sker meget, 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 meget sjældent. Så egentlig skal vi afkoble kaldet fra salget, og så sige, at vi ringer, fordi at vi ønsker at bygge en relation op, at vi ønsker at skabe en interesse, at vi ønsker at være en troværdig potentiel leverandør. Derfor stiller vi nogle skarpe spørgsmål, når vi ringer. Vi er i førersædet på denne her dialog, som vi har med det enkelte lead, som vi ringer til. Og det gør det betydeligt nemmere. Og så kunne vi jo i arket bagefter, så kunne vi jo mødes. Vi startede med lige at kigge over på ringedagen, og nu skal vi ud og ringe, og så gik vi ud og ringede. Jeg gik rundt og lyttede lidt med og gav lidt inspiration. Og så kom de tilbage efter et par timer, og så samlede vi op på, hvad var der kommet ud af det? Hvor mange var de kommet igennem til? Hvor mange havde sagt ja til, at de måtte ringe igen på et senere tidspunkt? Og så videre, og så videre.
Og så havde vi pludselig en, kan man sige, en succesoplevelse. Det var ikke fordi, der sådan set blev solgt noget på dagen, men vi havde en succesoplevelse af, gud, vi har faktisk været i kontakt med så mange, og vi har faktisk lykkes med at få lov til at sende materiale, vi har lykkes med at få lov til at gøre det ene og det andet. Og så bliver det pludselig konverteret til noget, hvor vi kan klappe hinanden på skuldrene og så sige, det her, det er sgu egentlig meget godt. Søren, sådan set med dine øjne, nu har I været i gang et stykke tid, jeg tror, I har haft 7 ringedage. Hvad tænker du, hvad har I fået ud af det? Altså man kan også, altså helt konkret, så måler vi rent faktisk, hvor mange vi kommer i kontakt med, om de er luner og hvilke temperaturer de ellers har, dem vi er i kontakt med. Men altså vi har været i kontakt med indtil nu omkring 300 kunder leads, og det er jo kun på en halv time. Jeg ved godt, at sælgerne også bruger lidt tid til at forberede tingene, så det er jo ikke kun opgjort på det halvanden time her. Men hvis vi sådan regner på det, så er der ingen tvivl om, at vi kommer igennem til 300-500 leads om året, og som helt sikkert vil være en god base for nysalget. Så jeg vurderer, at ud af det her arbejde, som vi gør, så skaber det en 10-20 nye kunder i løbet af et år. Altså man får jo ikke en kunde ved at ringe til en, så det er meget opfølging på det, især på den måde, som vores salg foregår på. Men jeg vil gætte på, at vi får mellem 10 og 20 nye kunder. Og det er faktisk relativt meget. Dejligt. Søren, hvad tænker du? Nu har vi jo så arbejdet med det her i en periode her. Tænker du, stopper rejsen her? Altså det gør den helt sikkert ikke. Altså, vi kan jo alle sammen blive bedre til det her ting. Og vi kan også miste fokus, hvis vi ikke ligesom følger op på tingene. Så vi planlægger faktisk nogle nye træningsseancer med Niels her en gang, når vi må mødes igen. Ellers må vi jo gøre det online. Og så skal vi også arbejde lidt mere med de her individuelle KPI'er for den enkelte sælger, således at han kan blive endnu mere skarp på sine målsætninger, hvor mange nye kunder og nye leads han skal følge op på. Ja, så arbejder vi også lidt bedre lidt på at forbedre vores rapportering, altså bedre integration mellem SuperOffice og vores ERP-system for eksempel. Og det er også nogle af de ting, som vi kommer til at arbejde med her. Så ja, man kan sige generelt set, så har vi jo også fået et meget bedre datagrundlag. Altså vi har virkelig fået styr på, hvem er det, der er kunder, og hvem er det, der er leads, hvem er det, vi skal kontakte, og hvad er det for nogle brancher, vi arbejder med. Så vi har et meget bedre grundlag til egentlig at lave nogle mere målrettede marketingkampagner fremadrettet, fordi vi ligesom har fået styr på dataen i SuperOffice. Spændende. Og den kampagnetankegang, den kan man jo også godt koble så til ringedagen, altså sige, at man laver nogle små kampagner, sådan nålestik til en mindre målgruppe, og så følger man op på det på en ringedag efterfølgende. Korrekt. Godt. Nu har vi ligesom været igennem de tre faser og fortalt jer lidt om, hvordan vi har gjort i praktikken her, hvad der er kommet ud af det, og så tænker jeg, at vi lige skal give et bud på, Søren, hvad der ligesom er vores tre bedste råd til dem, der lytter med her i dag, hvis de selv sidder og har nogle tanker om, at de vil arbejde mere på denne her måde. Jamen altså, der er ingen tvivl om, at man skal have styr på sin platform. Få styr på datagrundlaget. Det vil jeg sige, det er altså alfa og omega. Altså vi troede også, vi havde rimelig styr på det, men når vi så begynder at arbejde med det, så opdager vi simpelthen, at vi havde altså vores grundlag var ikke godt nok, så få styr på hele platformen, vil jeg sige. Og så er det, som det også står her, altså involvering af sælgerne og engagere dem, det er jo hammervigtigt. De skal tage ejerskab i de her ting. Det er så vigtigt. Og så må jeg også sige, at det her med at lave sådan en træningslejr eller træningssessions, det er altså også bare, det har virkelig givet også noget, vil jeg sige. Også en gang, man lige har fået lidt input fra andre steder. Vi tror nogle gange, at vi er verdensmester selv, men at tage fat i nogen udefra, som ser lidt med tingene med andre øjne, det er altså guld værd, og det vil jeg klart opfordre folk til, som står i den her selv.
Jeg er meget enig. Jeg tænker, at det, vi har prøvet at skitsere for jer her i dag, det er faktisk en relativt simpel proces, hvor vi har været meget fokuseret på at gå fra tanke til handling, og med det ene ønske, det ene mål, at bygge en motor op. Fordi får vi en stærkere fødekanal, jamen så får vi også en stærkere, mindre sårbar pipeline, og vi får også, som Søren var inde på, flere nye kunder, så vi breder også, kan man sige, risikoen ud i kundebasen. Vi bliver mindre sårbare over for måske få store kunder. Så det er jeg meget enig i. Jeg vil godt lige skyde sådan et par sige, refleksioner ud til jer, som I kan overveje, om det rammer jer på en eller anden måde i forhold til det budskab, som vi har her i dag her. Og det første, det er at kigge på jeres sælgeres prioritering. Hvordan er balancen mellem mere salget til eksisterende kunder og nysalget? Bliver der brugt nok tid? Er der nok kvalitet i jeres nysalgs arbejde? Jeg oplever helt generelt, at nysalget bliver nedprioriteret rigtig mange steder. Det var den første pind, kan man sige. Den næste pind, det er, at hvis I er i den samme situation, som stort set alle de virksomheder, jeg har mødt gennem mange år, at I har en masse leads liggende rundt omkring, har I overblik over dem? Har I aktiviteter på dem? Er de rent faktisk kolde eller døde? Er de varme? Er der styr på, hvor I er henne i dialogen med det enkelte lead? Vi kan jo sagtens ønske os, at der kommer flere nye leads. Det gør vi jo alle sammen typisk. Vi kan helt sikkert gerne have nye leads. Men hvis man allerede har hundredvis af leads liggende, og det har rigtig mange virksomheder, som man reelt ikke har styr på, så kunne det måske give mening at starte der og sige, lad os lige få styr på alle de leads, vi rent faktisk har liggende rundt omkring, som et første punkt. Og det sidste, den sidste refleksion, det er det her omkring brug af CRM. For jeg oplever jo ofte modstand mod CRM, både hos salgschefer og også hos sælgerne. Og svaret på CRM og tanken om, at man skal bruge det, er ofte, at det har vi ikke tid til. Vi har simpelthen ikke tid til at bruge CRM. Og den vil jeg gerne udfordre, for jeg mener, det er en misforståelse. Man bruger så meget tid i dag på at arbejde med regneark og Outlook, og når man skal rapportere, bruger man timer på at samle forskellige informationer ind, og de måske endda stadigvæk lidt uskarpe, selvom man bruger meget tid på det. Man bruger lang tid på at danne rapporter, man bruger lang tid på at danne et overblik, og man bruger også lang tid på videndeling. Jeg har arbejdet med virksomheder, hvor man i samarbejde mellem eksterne og interne sælgere, hvor man har fire interne sælgere, der har man faktisk kunne spare en af dem, ikke fordi man har skaffet sig af med personen, man har bare sat dem til at lave nogle andre opgaver, men faktisk kunne spare en af dem ved at forankre en proces omkring, hvordan man håndterer sine rammeordre ned i CRM'en på en meget smartere måde. Så man kan spare tid. Mit budskab er, at man sparer tid, og man frigiver energi, hvis man bruger et CRM-system og bruger det rigtigt. Og det var sådan set, det var den sidste sådan refleksion til at hvis I har de tanker der, så prøv lige at vente dem en gang med at sige, kunne det give mening? Kunne det rent faktisk styrke jeres salg, jeres fødekanal, jeres pipeline, jeres kundebase, hvis I besluttede jer for at arbejde lidt skarpere i salgsprocessen og lidt skarpere med at bruge et fælles CRM-system? Den sidste ting, jeg skal sige her, inden at vi går over i chatdelen. Jeg kan se, der er kommet nogle spørgsmål ind undervejs. Den sidste ting, jeg vil sige, er, at jeg vil jo rigtig gerne give jer mere inspiration over tid. Jeg holder flere webinarer og laver e-bøger og holder kurser og sådan noget der. Den del af jer, der er tilmeldt via SuperOffice, jeg har jeg jo ikke adgang til. Hvis I ønsker at connecte med mig, så skal I gøre det. Så skal I sende en invitation til mig på LinkedIn. Eller også så kan I inden i evalueringsskemaet, som I får efter, så kan I også sætte kryds. Ja, det er okay, at SuperOffice fortæller mig, at I gerne vil connecte med mig på LinkedIn, og så kan jeg komme i kontakt med jer den vej. Og så vil vi også gerne det her ringeark, som Søren og jeg lavede til ringedagene. Det er sådan en meget praktisk skabelon. Hvis I er interesseret i at få den, så kan I også inde i evalueringsskemaet, så kan I også lige sætte et hak der, så får jeg også lov til at sende jer det der skema, og så kan I bruge det som et værktøj fremover, som en del af jeres arbejde med jeres nysalg. Yes. Ja. Så tak til Niels og tak til Niels og Søren. Jeg håber, at I i hvert fald ligesom jeg synes, at det
gav faktisk et rigtig fin indsigt i, hvordan man kan anvende CM til at skabe en forøget struktur, til at definere nogle systemer, og så arbejde med at sikre ejerskab hos salg, for at få styrket sit salg. Ikke kun salg i forhold til eksisterende kunder, men naturligvis også i forhold til nysalg. Niels nævnte evaluering. Jeg vil meget gerne understrege, at som opfølging på det her webinar, der får I tilsendt et evalueringsskema. Vi vil sætte umådelig stor pris på, hvis I prioriterer at udfylde det evalueringsskema. Det er den eneste måde, vi hele tiden kan forfine og forbedre indholdet af de her webinarer, så de skaber større værdi ude i markedet. Nu er det jo også sådan, at nu snakker vi om leads i dag og nysalg. I er 64 mennesker her på det her kald, som har valgt at bruge tid, valgt at bruge en time her i dag, det vil sige at udvist en eller anden form for interesse for det her emne. Og det kræver naturligvis også en professionel opfølgning, så vi vil naturligvis følge op med jer enkeltvis og høre, om der er andet, vi kan hjælpe med. Og jeg synes, når nu det snakker om, vi snakker om lead, og vi snakker om lead-kanaler, vil jeg godt bare lige bruge 2 sekunder på at forklare jer, hvordan vi egentlig selv har håndteret sådan en afvikling af sådan et webinar i dag. Det har vi styret og organiseret inde i vores CRM-system, og det vil sige, at vi har defineret et projekt, som det her webinar tilknyttes, det vil sige et projekt med en række projektdeltagere, det vil sige jer, således at vi kan tilsikre en fuldstændig automatisk og struktureret opfølgning over i salg efterfølgende. Og skulle det så vise sig, bare som et tænkt eksempel, at det her det rent faktisk endte med, at vi solgte noget CM til en af jer, så vil man så tage det salg og tilknytte det her projekt til det salg. Og hvorfor er det interessant? Jamen det er det, fordi at man så over tid hele tiden kan holde styr på, hvilke salgsindsatser genererer hvilket salg. Og det vil sige, at man får en indikation af, okay, når vi afholder webinarer omkring, hvordan styrker du dit salg, eller webinarer omkring, hvordan styrker du kundeservice, eller hvad emnet nu er, så kan vi se, hvad det er, der interesserer markedet derude, hvad det er, der interesserer jer, og hvor det er, I har behov for sparring og hjælp. Så det var bare sådan et lille konkret eksempel på, hvordan vi selvfølgelig sikrer en professionel opfølgning, når der sidder en række mennesker her i dag, som har valgt at prioritere tid, fordi de må have en eller anden form for interesse omkring det her emne. Så med det sagt vil jeg gerne sige tusind tak til Søren og til Niels. Det er altså bedst at høre det fra hestens egen mund, som man siger. Vi stopper optagelsen her lige om 2 minutter. Der vil blive fulgt op fra vores side, og I har hørt fra Niels, at han modtager meget gerne en forbindelse på LinkedIn, hvis I ønsker at gå videre i en dialog med ham, om han eventuelt kunne hjælpe nogle af jer, ligesom at han har hjulpet Bakker Bille. Så tusind tak til jer to. Gitte, du kan stoppe optagelsen lige om 2 sekunder, og så går vi over og kigger i chatten.